Halløj. Johan fra Autonkel her. Jeg vil gerne prøve at vise nogle rigtig spændende data om det danske marked, præsenteret på en måde, vi ikke lige har set før. Vi har prøvet at kigge lidt på udviklingen i elbiler over de sidste 4 år, og der er virkelig sket noget med brugtbilmarkedet. 4% var der i 2021, men prøv lige at se her, hvad der sker over tid. Det er altså ret vildt, men andelen af brugt elektriske, så det er besteget mange gange, så vi er helt op på næsten 49% nu. Det er jo en fuldstændig vild udvikling, vi har set i Danmark. Så 49% af halvdelen af alle de brugte nu er elektriske. Og det er jo meget sjovt, hvis vi kigger på, hvordan det ser ud i forhold til Europa, så er vi faktisk langt foran. Altså, vi er virkelig en højdespringer, og derfor ser vi starten på den her kæmpe strukturelle forandring. Og Danmark er i førerpositionen. Men altså, husk på, skal du vide noget om markedet, hvor tingene var hen, så er det Autonkel.